Hej og velkommen til TV2 News. I dag vil vi gerne tale om Bangladesh og Danmark. Bangladesh versus Danmark. Ja. I Bangladesh er der flere naturkatastrofer, som f.eks. jordskælv, orkaner, græshoppesværm og oversvømmelse. Ja, i Bangladesh er der 154,1 millioner indbyggere, og i Danmark er der 5.627,235 millioner. Befolkningstætheden i Bangladesh er 1033,5 kvadratkilometer. I Danmark er den 130 kvadratkilometer. Fra Danmark til Bangladesh er der 9.329 km. Danmark kan næsten være 3,5 gange i Bangladesh. I Bangladesh er der meget fattigdom og en voksende befolkning. Der er rigtig mange spædbørn, der dør. Ja, præcis. Nej.